1, 2, 3, 4. Jeg tager til Hillerød og bliver hjernedød og gør dagen stolt for det daglige brød. Så tager jeg hjem igen sent om aftenen. Det rimer ikke så godt, men hold kæft hvor var det nemt. Og man skal være godt skør for at blive programmør. Så trykker man taster til den dag hvor man dør. Og jeg bliver ved til den dag hvor fornuften kan fløjten. Så ryger tasterne på hylden til fordel for sprøjten. Jeg er hjernedød. Hjernedød. Jeg er hjernedød. Hjernedød. Jeg ved ikke rigtigt, men i Amerika har de vist, at de sang Beyond the Realms of Death Between Fast Priest. Er der stemmer i dit hoved, der sker der selv et skud, men det er svært, når man ikke ved vej kun kommer ud. Så jeg citerer, drop din frygt for satanisk musik. For er du fået hjernedød, så kan det ikke stå flik. Og selvom også i Osmar-sangen dunket i luften, er der ikke spor galt med fornuften. Nej, jeg er hjernedød. Hjernedød. Jeg er hjernedød. Everyone har bare sagt, man skal tænke selv. Men jeg vælger nu det modsatte alligevel. For jeg er ikke særlig klog, men jeg er rimelig flink. Og så er jeg rimelig god til at løfte tunge ting. Så giv mig et par rester, og min dag er perfekt. Man skulle tro, at jeg var medlem af en hemmelig sekt. Og selvom man har bare sagt, man skal tænke selv, synes jeg nu det er bedre, hvis mor gør for mig. Jeg er hjernedød. Jeg er hjernedød. Jeg er hjernedød. Hjernedød.